Rart at møde dig. Rart at møde dig. Det er rart at tilbringe tiden med dig. Det er rart at tilbringe tiden med dig. Jesper ønskede at tilbringe resten af sit liv med Ida. Jesper ønskede at tilbringe resten af sit liv med Ida. Du vil få resten af pengene i slutningen af måneden. Du vil få resten af pengene i slutningen af måneden. Brylluppet vil finde sted i slutningen af oktober. Brylluppet vil finde sted i slutningen af oktober. Mødet fandt sted på mit kontor. Mødet fandt sted på mit kontor. På gensyn i morgen på kontoret. På gensyn i morgen på kontoret. På snarligt gensyn. På snarligt gensyn. Vi ønsker dig en snarlig bedring. Vi ønsker dig en snarlig bedring. Situationen er i bedring. Situationen er i bedring.